I det hele. Det var faktisk det svar, vi skulle bruge. Ja, altså jeg vil sige noget sådan meget hurtigt og overordnet. Altså det er jo Finansministeriet, som ligesom står for tilrettelæggelsen af den samlede økonomiske politik og finansloven. Ja, lige nøjagtigt. Så kan man sige, når I så får penge ind, så gør I jo et sted fra. Hvor er det? Det er jo fra skatter og så videre og så videre, ikke? Præcis, altså det er jo her, den sådan overordnet styring af statens indtægter og statens udgifter foregår. Ja. Og det kan sige, at statens indtægter kommer ind fra hele samfundet næsten, ikke? Jo, skatteindtægter, bødeindtægter, moms og registrering og så videre. Og betragtninger og udgifterne der, dem afholder vi jo også til et bredt udsnit af befolkningen. Ja, det er jo både til lønninger af jeres ansatte, og så er det jo selvfølgelig til de instanser, som skal bruge forskellige penge rundt omkring. Forskellige overførselsindkomster og sådan noget, ikke? Så, det er nøjagtigt. Vi har staten her, ikke også? Og det er jo med udgangspunkt i Folketinget, regeringen. De bestemmer de vilkår, de økonomiske vilkår, som skolerne har, og økonomien, taxametre og så videre. Finansloven indeholder faktisk satserne til taxametrene, som vi får for at gennemføre uddannelse. Så pengene, de kommer her fra staten. Så vandrer de over på en skole. Men de kommer først herover på skolen, hvis I kommer spacerende ind med dem. Man kan egentlig sige, at det, at man har taxameter, det er billedligt, ligesom at I har en rygsæk med penge med på ryggen, når I går ind på skolen. Så der kommer eleverne her. De kommer ind på skolen med pengene her. Og så kan vi sige, at de her penge her, de går jo mange steder hen. De går til vores leverandører, sådan at vi har bord og stole at sidde på, vi har råvarer, I kan arbejde med i køkkenerne, vi har alt muligt. De går også til lønninger, sådan at der er lærere, der kan undervise jer, og IT-folk, der hjælper os med vores IT og så videre. Og så går de til en række andre ting, ikke også? Og så afhængig af, vi har randører her,
afhængig af, hvor pengene går hen, jamen så går de jo videre i kredsløb. Altså leverandørerne, de har andre underleverandører. De køber også ting og så videre. Og når vi får løn, så går vi ud og køber forskellige ting og så videre. Ja. Og af alt det, som vi går her og bruger penge på, for eksempel vores løn, så bliver der jo inddraget skat. De ryger lige tilbage til statens pengekasse, ikke også? Ja. Og så kører vi rundt en gang til, at vi har nogle penge at arbejde med. Og det her er jo bare en lille bitte del af det økonomiske kredsløb, som vi indgår i. I kan jo udbygge